Nå, vi skal lige have startet vingen op her, og lige have tjekket, det hele virker som det skal. Så jeg tager lige her og trykker på knappen. Der sker det ikke meget. Shit, den er noget tør for strøm. Men det skulle ikke være det store problem. Jeg tager min powerpack her, og så pakker vi den ud. Så tjekker lige om der er strøm på. Her, den skal lyse i alle fire der, så der er masser af strøm på. Så tager vi lige og finder den. Det er jo så den der skal lige af, så vi kommer ind til batteriet. Og så tager vi og sætter den røde på plus, sådan, og den sorte på stel. Jeg vil ikke lige der, men så tager vi det bare et andet sted, det gør ikke så meget. Så sætter vi powerpacken på ind i stikket her. Der er stikket der, og så bliver den der sat ind i. Sådan. Og så sætter vi tændingen på. Se hvad der sker. Det er første gang i år, det kan starte, så. Sådan, rører. Når sådan er startet, så er det meget vigtigt, at vi tager powerpacken af lige med det samme. Sådan. Sådan. Og ud med stikket. Sådan. Og så er vi sådan til køreklar.